Goddag og velkommen til Klinik Syn og Indlæring. Vi vil i dag fortælle jer lidt om diagnoser. Vi har mange, der kommer, både børn, unge og voksne, med diagnoser i dag, hvor at de kan være diagnosticeret med ADHD, ADD, autisme, Asperger osv. Og i det offentlige, der får man jo tilbudt enten en udregning og måske så medicin. Og medicinen har jo lidt nogle trælse bivirkninger i de her medicin, man får. Det kan jo være søvnforstyrrelser, det kan være spiseforstyrrelser, det kan være, at man får nedsat klarsyn i læseafstanden, og nogle har også lidt mere tendens til angst og depression-agtige lignende ting. Så man kan tænke, det kunne godt måske være rart for jer at vide, at der er en alternativ til det her medicin. Så det tænker jeg, vi skulle prøve at fortælle om, hvad vi gør på privatklinik-regi. Og jeg har Jette med i dag, som er fys, og så er det mig, der hedder Dorte Borgqvist, som har klinikken. Så vi kommer lige med nogle gode råd her og giver jer lidt feedback på det. Så jeg tænker, vi kan starte med den her uro, der kan være. Både sådan den ydre uro, sådan, hvor kroppen bevæger sig meget, og den indre uro, hvor at man også skal have den her fornemmelse af, at man mangler lidt koncentration. Og det kan også være en kombination af begge dele. Så jeg tænker, at vi skulle prøve at snakke om den ydre uro, og det er jo så lidt muskulært og følelsessandt, så det jeg tænker, at vi skal have Jette ind over det. Ja, det vil jeg gerne fortælle om. Jamen, når jeg undersøger de personer, der kommer her, så finder vi ofte, at muskulaturen på kroppens bagside, den er for stram og for kort, og på kroppens forside, der er svaghed i muskulaturen. Derudover så har de ofte nedsat krydskoordination, og det kommer også ofte, at der er en nedsat balance. Det prøver de at kompensere for ved, at de bevæger sig hurtigt. Så hvis du ser en person, der har tendens til ligesom, at alting skal foregå lidt hurtigt, så kan det også være et af de tegn. Derudover så undersøger vi også for, i hvilken grad om man er køresyg eller har problemer med svindelhed, fordi det kan skyldes begrænset stimulering af labyrintsansen, der sidder herinde i det indre øre. Derudover vil vi også gerne anbefale for at dæmpe denne her ydre kropsuro, at man tilbyder personen noget daglig massage eller sansestimulering, for simpelthen at blive mindre følsom på kroppens overflade. Og derved kan man også skabe en bedre kontakt til sig selv og på sigt en større grad af ro. Det er fuldkommen rigtigt, og det kan også være indre uro, når det er sådan, man for eksempel har svært ved at dreje øjnene hen ad linjerne, så man sådan lidt mister måske et ord eller to, eller har svært ved linjeskift, eller har svært ved flowet, eller svært ved at bruge overskud til hukommelsen af det læste, så kan det være synsmotorikken, der lige driller lidt. Og hvis det er sådan en synsmotorik, den driller lidt, så tænker hjernen, gud, det er da lidt svært det her, så må jeg enten kompensere med at dreje hele hovedet, når jeg læser, eller at den sender ekstra stimuli til de her muskler, der styrer enten hovedet eller øjnene. Og de der ekstra stimuli, de kan ikke lige ramme kun lige synsmuskulaturen, så de rammer faktisk hele vores muskulære center i hjernen, og derfor så får man de her medbevægelser i kroppen, hvor det er svært at sætte stille. Så typisk så kan man se, at de tager benene op og benene ned og flytter sig på stolen og de her ting her, når de har de her intramuskulære besvær, som man ikke så lige kan se. Men til gengæld så kan man se det på deres uro. Og der er også nogen, der formår at holde kroppen stille, men så har de alligevel den her fornemmelse af, at jeg er urolig indeni. Så det er godt lige at få analyseret hvad, og så lave et program, der passer til den enkelte. Så det er det, vi bruger tid på her, at analysere, så de får et program, der er tilpasset til den enkelte person. Ofte så har de svært ved at dreje øjnene i flow, de har svært ved linjeskift, de har svært ved at se tydeligt tæt på, og at man kun bliver undersøgt langt væk, indtil man sådan typisk er 40 år, så er det kun der, at man bliver testet på, om man skal have sådan nogle læsebriller. Men ellers så er det typisk langt væk, man bliver undersøgt. Men vi undersøger alle både tæt på og langt væk, og vi undersøger, om synsfælderne ligger oven på hinanden, så de ikke sådan skal trækkes ind for at undgå dobbeltsyn. Og det bruger man så meget energi på, at man sådan mister typisk hukommelsen af det læste eller forståelsen af det. Så det er i hvert fald noget af det, vi skal have kigget på. Det er, hvordan er læsebevægelserne, er der flow i dem, er der overskud til også at huske det læste, hvordan styrer vi klart, og hvordan får vi synsfelterne til at samarbejde. Det er det, man også kalder for samsyn. Og så kigger vi på samhørelse.
hvor vi kigger efter, hvordan har ørerne modtaget lyden til hjernen fra det ene øre og det andet øre, og hvordan gør de, hvis der er baggrunds for det ene øre, og så skal de høre fra det andet øre og modsat, og hvordan er der samhørelse. Der har vi nemlig også noget, der skal samarbejde fra det ene og det andet øre i hjernen. Og så kan vi lave et direkte individuelt program, og vi har lagt en artikel her nedenunder, så at I kan læse lidt om det. Der er også en case story, hvor at vi har en stor pige fra en specialklasse, der så lige pludselig er mulighed for at kunne tage en ungdomsuddannelse, fordi vi kan få færdiggjort en 9. klasses eksamen. Så læs lidt mere om, hvordan det kan gøre gavn både for din koncentration og for din læring, når du har mulighed for at kunne arbejde både med kropssyn og hørelse på samme tid. God fornøjelse!